Her ser vi Audacitys betjeningsvindue. Hvis vi sammenligner den med en gammeldags båndoptager, så kan vi genkende de forskellige knapper heroppe. Der er selvfølgelig den røde optageknap, der er stopknappen, pauseknappen, afspilknappen, og så er der en tilbage til start og en frem til slutningen knap. Herover sidder den kanalvælger, vi bruger, når vi skal vælge, hvilken kilde vi indspiller fra. I det her tilfælde er der valgt mikrofon. Hvis jeg ville indspille fra computerens lydkort, skulle jeg vælge den kilde, der hedder Stereo Mix. Det kan variere fra maskine til maskine, om det hedder Stereo Mix, eller om det hedder What You Hear, eller om det hedder Indspil det afspillede, eller noget helt fjerde. Det afhænger af, hvordan at maskinen er sat op. Og hvis ikke man kan finde den betegnelse, der hedder Stereo Mix i det lille vindue her, så må man prøve sig frem med en af de andre, indtil man finder den kanal, som lydkortet vil kunne optage igennem. Her sidder der en lille knap, som kan styre indgangsvolumen. Om et øjeblik, når vi laver en optagelse, vil vi kunne se visuelt, hvor kraftigt at optagelsen bliver i det spor, som vil komme frem herhen af. Vi prøver at trykke på den røde optageknap og laver en ganske simpel optagelse. Som vi kan se nu, så begynder Audacity at optage, og vi kan se, hvordan at udsvingene her i det visuelle spor når ud til kanterne. Her handler det om at få indgangsvolumen styret sådan, at de blå felter lige nøjagtigt når ud til kanterne, sådan så vi ikke får en indspilning, der er overstyret. Jeg vælger at stoppe indspilningen igen. Jeg klikker på den gule knap. Nu har jeg lavet min indspilning, og jeg kunne så vælge at afspille den igen. Som vi kan se nu, så begynder Audacity at optage, og vi kan se, hvordan at udsvingene her i det visuelle spor når ud til kanterne. Her handler det om at få ind. Vi stopper afspilningen igen. Nu vil vi prøve at lave lidt ganske simpel redigering i det her optagede spor. Vi kan se, at her i starten, der ligger der et stykke, hvor der ikke er optaget noget. Det er jo rarest, at indspilningen starter helt fra begyndelsen af det indspillede spor. Det vi vil gøre, det er, at vi vil klippe det lille stykke væk, hvor der ikke er noget lyd på. Heroppe sidder der 6 værktøjer, og vi vil komme tilbage til nogle af dem efterhånden, men i første omgang skal vi vide, at den lodrette streg er markeringsværktøjet. Jeg vælger markeringsværktøjet, jeg klikker mig ind på mit visuelle spor, og trækker en markering derfra, hvor optagelsen starter, og hen til begyndelsen af sporet. Det stykke, der er markeret, kan jeg arbejde med, og det jeg vil gøre med det nu, det er jo selvfølgelig, at jeg vil klippe det væk. Heroppe sidder en lille saks, og hvis jeg klikker på den, så er den del af sporet klippet væk, og dermed får jeg min optagelse til at starte fra begyndelsen af lydsporet. Jeg kan også arbejde med at lægge forskellige lydeffekter på enten hele sporet eller dele af sporet. Nu prøver jeg at markere den del af lydsporet, som ligger her. Nu er lydsporet markeret, og nu kan jeg gå op i den menu, som hedder Effekt, og vælge blandt et hav af forskellige effekter. Jeg prøver at vælge den effekt, der hedder Echo, og der er nogle forskellige parametre, man kan indstille på. Det er noget, man kan eksperimentere med efterhånden. Men klikker jeg OK, så bliver den del af mit lydspor forsynet med Echo. Nu er den del markeret. Det betyder, at hvis jeg afspiller, vil Audacity automatisk afspille den del, som ligger inden for markeringen. For at fjerne en markering fra et spor, skal jeg klikke helt tilbage til start. Så fjerner jeg markeringen, og så kan jeg starte afspilningen. Som vi kan se nu, så begynder Audacity at optage, og vi kan se, hvordan at udsvingene her i. Og der var så den lille del, hvor der var lagt Echo på. Man kan heldigvis fortryde igen, fordi hvis man vælger menuen Rediger, så hedder øverste menupunkt Fortryd Echo. Og det er en generel fortryd mulighed, der ligger heroppe.
Nu vil vi gemme vores fil. Vi kan gemme i to formater. Vi kan gemme enten i WAV-formatet, eller vi kan gemme som MP3-fil. Uanset om man vælger det ene eller det andet, gør man det ved at gå op i filmenuen, vælge eksportere som WAV, eller eksportere som MP3. Hvis jeg vælger at eksportere som WAV-fil, klikker jeg her. Filen skal have et navn. Vi kan kalde den test 1. Og jeg vil gerne have den gemt på skrivebordet. Og når jeg så siger gem, så bliver filen færdiggjort og ligger nu som en lydfil ude på skrivebordet. Hvis jeg vælger at afspille den, vil den blive afspillet i Windows Media Player. Og når den ligger i WAV-formatet, vil den umiddelbart kunne bruges i alle øvrige Windows-programmer. Som vi kan se nu, så begynder Audacity at optage, og vi kan se, hvordan udsvingene her i... Husk, hvis du skal eksportere en fil som en MP3-fil, så skal den lille programstump, der hedder lame.dll, være installeret på maskinen. I det skriftlige materiale er der en anvisning på, hvor du kan finde lame.dll, men ellers allier dig med skolens IT-vejleder og bed ham om at hjælpe med installationen. Hvis vi ved gennemlytningen finder ud af, at det optaget ikke rigtig virker, er det nemmest at slette sporet og lave en helt ny optagelse. Man kan slette et spor ved at klikke i det lille kryds ude i sporets værktøjsbjælke. Hvis jeg klikker her, sletter jeg sporet, og så er jeg klar til at optage et nyt spor. Jeg stopper optagelsen igen. Man skal være klar over, at hver gang man klikker på optag-knappen, så genererer Audacity automatisk et nyt spor, som man så efterfølgende optager på. Det kan være uoverskueligt med alle de spor, og derfor er det en god idé, at man sørger for at få slettet de spor, man ikke skal bruge.